Han er så gal. Sov! Sov! Har du lukket lyserøde gardiner? Ja. Nej, jeg er ude af derhen til vi stedet. Hvis man har kontakt med en del, som er rigtig kunne se. Hvad får du her? Nå, Det hænger lige herinde. Det kan du hænge den op. Ja. Nederen. Jeg vil gerne være herinde. Jamen, det er fint. Vil du gerne slukke, så vi kan sove? Sov! Ja, jeg ved ikke. Vil du gerne det? Det er fordi, jeg venter for at tage billeder af dig. Og der skal være lys herinde, så. Nå. Jeg skal lige tage det helt perfekt. Det er helt perfekt. Jeg vil sove. Ja. Tryk heller på Rønner. Han kommer og overfalde dig. Rønner! Nå! Jeg kan ikke overfalde mig. Rønner ligger under din seng. Jeg var ventet på det der. Jeg blev bange. Jeg har det på video. Nej, hvor er det hyggeligt. Jeg blev bange. Når du skal ikke gøre det der. Jeg er lidt bange. Det her, det skal de andre se på. Kommer rundt og bare snigende ud. Kunne du ikke se hans tærstik ud? Kunne du ikke se hans tærstik ud under sengen? Nej, jeg er lidt bange nu. Jeg lugter. Smil, Rønner. Jeg går væk, for jeg vil bange. Jeg elsker det. Godnat, Rønner. Godnat.